taget en strikprøve og vasket den og målt strikkefastheden, så jeg er sikker på, at jeg rammer den størrelse, jeg har tænkt mig. Jeg skal til at slå masker op, og den første maske slås op som en lykke. Sådan her. Så har jeg mit garn, som hænger fast på garnnøglen fremad, og garnet på min løse ende. Den har jeg her bagud. Så sætter jeg det på min pind og strammer til. Nu skal jeg til at slå de resterende masker op, og der bruger jeg sådan et V-greb, hvor jeg så tilter hånden og fanger garnet her, fanger den løse ende og sætter det ned på pinden. Og det skal ikke være alt for stramt. Jeg er nu kommet til den første pind, efter jeg har slået masker op, og det er en vrangpind. Og vrangpindene, de skal strikkes i rib, skiftevis ret og vrang, og det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Du starter med at strikke ret, så laver du en vrang, så en ret igen, og en vrang. Og det gentager du pinden ud. Den anden pind, det er en ret pind, så der strikker man bare alle masker ret. Kantmasken, den strikkes altid ret på begge pinde. Så har vi her en søjle med kun vrangmasker, så den strikkes vrang. Så har vi de her dutter eller perler, så den skal strikkes ret. Så har vi vrangsøjlen igen. Vrang. Så sådan kan du kende mønstret. Jeg vil lige vise, hvordan du tæller antallet af pinde i mønstret. Vi har opslagskanten som den første retmaske hernede, så etablerer vi mønstret på første vrangpind, som ligger her og kan kendes på den første vrangmaske. Og så tæller vi vores mønstre fra første retpind, som så ligger her. Så det er pind 1, 2, 3, 4. Eller du kan tælle det ude i perlemønstret her, hvor vi så vil have pind nummer 2 her. 4, 6, 8, 10. Jeg skal til at samle masker op fra rygstykket til venstre skulder, og jeg har talt det antal masker ind på rygstykket, hvor jeg skal starte med at samle masker op fra. Og den første maske, jeg skal samle op i, det er i den her vrangmaske. Så samler jeg garnet op fra vrangsiden og får det ud på retsiden. Så her har vi den første maske, og så samler jeg op i retmasken, og sådan kører jeg egentlig hele vejen hen. Og den sidste maske, jeg samler op i, det er i kantmasken. Jeg skal samle en maske op i kantmasken, så jeg har den ret her, og så har jeg kantmasken herover, som jeg lige sådan har krænget lidt åben. Der går vi altså ind her. Sådan der. En højrevendt udtagning strikker du ved at samle lykken op imellem to masker, og samle lykken op bagfra med din venstre pind. Sådan der, og så strikker du en ret. Sådan der. Udtagningerne i mønstret, det kan du kende ved, at der lige pludselig sker noget andet. Så her har vi en ret, og så kommer der en ret op igen her, og udtagningen den kommer op her. Så her ved siden af, hvis man lige krænger det lidt ud, så er der en udtagning igen her, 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 der
der. Så det vil sige, at jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 udtagninger, og det er et lige antal, og det passer fuldstændig ind i mønstret. Når du skal sætte masker til hvile, så kan du enten gøre det ved at sætte den på en maskewire. Man sætter den på pinden, og så kan man glide maskerne over på. Eller du kan også sætte maskerne over på en anden pind, og så kan du bruge pinden til at strikke videre. I din størrelse. Og du laver et lykkeopslag ved at lave en lykke sådan her, så du tager garnet og folder det rundt, så der er sådan en lille lykke. Og sætter lykken op på tråden og strammer lidt til. Og sådan for. Så måden vi altså strikker vores kantmasker på er ved, at vi ved den sidste maske på omgangen skal strikke den ret. Og hvor vi ved vores første maske på omgangen skal tage den af, hvor garnet ligger her foran. Så den snupper jeg bare lige af, og så tager jeg garnet om til mine fingre og fortsætter i perleribsmønster. Jeg har min vrangmaske her, så den syr jeg ret. Så den næste maske, det er en ret maske, så den skal syes vrang. Den syr jeg herfra. Og så er det, at vi kan begynde at tage en af, mens den næste maske syes. Så her har jeg en vrang, som tages vrang af. Og så har jeg en vrang her, som skal syes ret. Så der går om bagfra, kommer op imellem her og syr den ret. Sådan der. Så strammer jeg lidt til her. Så har jeg en ret, som skal tages af ret. Og jeg skal sy den næste ret vrang. Sådan der. Og det er egentlig sådan det, jeg gentager hele vejen henad. Så en vrang, der skal tages af vrang, og den næste vrang skal syes ret. Hvis man synes, den måde jeg lige gjorde det på, der er lidt kringlet, så kan man også bare tage nålen helt op og tage hele garnet ud, og så sy den ret. Skal du altid gøre. Og nu kommer jeg til den 12. omgang for mig, som er en pind med retmasker, undskyld. Og det kan jeg jo se, fordi jeg lige har strikket en omgang med rib, der ligger en vrangmaske der. Og når jeg så skal lave indtagning, så skal jeg strikke 2 masker sammen. Så de her 2, der går jeg ret ind i begge masker. Så fra venstre side går jeg ind i de her 2 masker samtidig. Det ser sådan her ud. Så skal jeg om at gribe fat i garnet og trække garnet med tilbage igennem begge masker. Til at passe ind i perleribmønstret. Og det jeg egentlig kigger efter her, det er hvad min tredje maske, altså den her tredje maske på venstre pind er, og det er vrangmasker. Og derfor så skal jeg strikke de her 2 masker ret sammen. Hvis den tredje maske på pinden havde været en retmaske, skulle jeg have strikket dem vrang sammen. Samlet den første maske op her i en retmaske, og så kigger jeg nu på mit arbejde. Og her kan jeg se, at ved siden af retmasken, så ligger der altså en vrangmaske her. Så der tager jeg min pind og går ind i masken på samme måde som ved retmasken. Slår garnet om pinden og trækker med igennem. Når jeg skal strikke en drejet retmaske, så går jeg om i maskens bagerste led. Så i stedet for at jeg strikker den ret ved at gå ind i masken foran, så skal jeg altså nu ind på maskens bagside herom
i det bagerste led. Så der stikker jeg pinden ind, og så slår jeg garnet om pinden og trækker med ud. Når jeg skal strikke en drejet vrangmaske, så gør jeg det også her om i maskens bagerste led. Så der tager jeg garnet foran pinden, og så skal jeg altså gå baglæns ind i masken. Sådan. Og så slår jeg garnet om pinden, og nu skal jeg så have min maske igennem det her hul. Og så trækker jeg den af. Jeg vil lige vise, hvordan du hæfter ender. Og her har vi en tråd, der skal hæftes. Så der har jeg taget det på en nål. Og så væver jeg det egentlig bare ind her på bagsiden, eller på vrangsiden. Og sørger for, at det ikke kommer til at kunne ses fra retsiden. Og så trækker jeg igennem her. Og så kan jeg klippe den her ende. Og det kan man ikke se fra retsiden.